Dette er anden del af videoen andengradspolynomier i Inspire. Og jeg vil vise, hvordan man kan finde toppunktet for parabelen i grafvinduet her, og også hvordan man kan finde nulpunkterne eller rødderne i grafvinduet. Allerførst så skal man lige sørge for, at det er grafvinduet, der er aktivt, så jeg klikker lige i grafvinduet. Så kommer nemlig værktøjerne, der hører til grafen, frem herover i værktøjsfanen. Og jeg skal have fat i det værktøj, der hedder Analyser graf. Det er nummer 6. Og så skal jeg bruge enten minimum eller maksimum. Så skal jeg kigge på min parabel og sige, om toppunktet svarer til et minimum eller et maksimum. Og i vores eksempel, ja, der vender grenene nedad, så parabelens toppunkt svarer til maksimum. Så skal jeg vælge det. Havde grenene vendt den anden vej, så skulle jeg have valgt minimum. Så jeg klikker her. Og så spørger Inspire hernede om en nedre grænse. Og det betyder, at jeg skal klikke et eller andet sted til venstre for toppunktet. Her for eksempel. Og så skal jeg bare trække med musen, så jeg kommer over på højre side af toppunktet og klikke et eller andet sted til højre. Og nu spørger Inspire om den øvre grænse. Det betyder simpelthen, at man angiver på den her måde et interval, hvor Inspire leder efter maksimum i. Og nu har den så fundet maksimum heroppe. Vi kan se, at der er maksimum i x lige med 1, og maksimum har værdien 8,5. På samme måde kan man finde rødderne. Jeg viser, at jeg går over i værktøjsfanen igen, og bruger igen menupunktet Analyser graf. Den her gang er det så 0, jeg skal vælge, for jeg skal finde nulpunkter. Jeg gør det på samme måde. Inspire spørger igen efter en nedre grænse, så jeg klikker et eller andet sted til venstre for det nulpunkt, jeg nu vil finde. Jeg kan kun finde et nulpunkt ad gangen. Så jeg klikker her, og så trækker jeg lige med musen over på højre, så jeg kommer forbi nulpunktet over på højre side og klikker her for eksempel. Så har Inspire fundet, at der er nulpunkt, når x er lige minus 3,12. Og det passer jo fint med det, som vi fandt med solve i den foregående video. På samme måde kan jeg jo så finde den anden rod, det andet nulpunkt herover, men det kan jeg også gøre på en anden måde, og det vil jeg så lige demonstrere, hvordan man kan gøre det. Der vil jeg gå over i det, der hedder punkter og linjer herover i værktøjsmenuen. Og så vælger jeg for eksempel den første, den der hedder punkt. Og så skal jeg afsætte et punkt her på min graf. Det er ligesom om, man kan mærke, at det klistrer lidt her ved grafen. Så nu klikker jeg lige for at få sat punktet på. Og nu kan man se, at det er ligesom om, jeg stadigvæk er i den her punkttilstand. Så derfor er jeg nødt til, hvis jeg klikker nu, så sætter jeg et nyt punkt, og det har jeg ikke lyst til. Så jeg går lige over i værktøjsmenuen igen og vælger handlinger og markør. Sådan. Så klister der ikke noget punkt fast til markøren. Nu kan jeg så tage det punkt, jeg har afsat, og køre det lidt rundt på grafen og følge med i koordinatsættet. Jeg kan også vælge, hvis nu jeg vil afsætte et helt bestemt punkt med en bestemt x-koordinat, så dobbeltklikker jeg herinde på x-koordinaten, og så kan jeg slette den værdi, der står, og lad os sige, at jeg gerne vil have et punkt med x-koordinaten 3, så skriver jeg bare 3 og enter, og så hopper punktet op i det grafpunkt, hvor x-koordinaten er 3. Så jeg kan se, at i 3 er funktionsværdien 13,5. Og det passer jo meget godt med det, vi fandt herover, da vi beregnede funktionsværdien i 3. Jeg kan også dobbeltklikke i y-koordinaten og sige, at jeg vil gerne finde et grafpunkt med y-koordinaten 2. Trykke enter, og så hopper den til sådan det nærmeste grafpunkt med den y-koordinat. I det her tilfælde er der jo altså også et punkt herover på den her side af grafen med y-koordinaten 2, men den vælger altså det nærmeste punkt. Og hvis jeg vælger for eksempel at sige, at y-koordinaten skal være 0, så svarer det jo til at finde nulpunkter, så kan jeg finde den sidste nulpunkt på den måde.